Vores tommelfingerregel det er, at hvis du bruger mere end 10.000 om måneden på digital marketing, så er det her en no-brainer, fordi det kommer til at tjene sig hjem og bliver en god forretning for dig. Da vi startede Obsidian Digital i 2016, der var server-side tagging sådan ikke rigtig en ting, man snakkede om. Og siden da, så har det udviklet sig til totalt at være en hygiejnefaktor, hvor det man nærmest nødt til at have i dag for at få det optimale afkast på ens annoncering. Af forskellige årsager, både juridiske og tekniske, som måler en almindelig virksomhed, der laver digital marketing, mindre i dag end de resultater, de rent faktisk skaber, end de gjorde for nogle år siden. Der er nogle ting, vi ikke kan gøre noget ved. Det er for eksempel GDPR, men der er faktisk også rigtig mange ting, vi kan gøre noget ved. Og det er sådan alle de tekniske foranstaltninger, som nogle gange forhindrer os i at måle vores konverteringer. Det kunne være en bruger, der har en adblocker installeret, eller bruger en privacy browser, eller cirka halvdelen af dine besøgende, der kommer i Apples Safari browser, hvor de på grund af noget, der hedder Intelligent Tracking Prevention, er forhindret i at have cookies, der lever i mere end 24 timer. Alt det her, det lyder teknisk, men resultatet det er bare, at en almindelig webshop for eksempel måler 20-30% for få konverteringer. Den gode nyhed, det er, at vi kan løse adblockeren, privacy browseren, Intelligent Tracking Prevention, private browsing og alle de andre problemer. Løsningen hedder server-side tagging. I praksis går server-side tagging ud på, at man opstiller en server mellem dit website og de steder, vi gerne vil sende data til. Det kunne fx være Google Analytics 4, Google Ads, Meta Ads, HubSpot, Klaviyo osv. Og fordi at data nu bliver sendt fra server til server eller server-side, så alle de problemer, der ligger på brugerens computer eller deres browser, det er ikke rigtig problemer for os længere. Derfor ser vi, at når vi implementerer server-side tagging for vores kunder, så måler de øjeblikkeligt flere konverteringer, og de får et højere afkast af deres investering. Hvis du har lyst til at kigge på det og få en vurdering af, om vi kan hjælpe med at opsætte server-side tagging og hvor meget du eventuelt vil vinde på det, så er du velkommen til at udfylde kontaktformularen her på siden eller skrive en mail til mig direkte på hti@obsidian.dk, så vil jeg gerne hjælpe jer med at få opsat server-side tagging og hvad der ellers kan give mening i forhold til at forbedre jeres tracking-opsætning.